Kører man ind med stor fart i den afspærring, så flytter den sig også. Og derfor både sikkerhed og tryghedsmæssigt for dem, der arbejder, så er det vigtigt, at man overholder hastigheden. Altså det arbejdsmiljø, der skal være ved siden af. Og der er meget stor forskel, når man sidder inde i bilen og i varme og med radioen tændt, i forhold til at stå lige tæt ved vejen, hvor det suser om ørerne. Og så er der den anden vinkel. Det er jo altså, at vejforløbet ændrer sig hele tiden, er anderledes. Det er sværere at komme igennem. Og det betyder også, at der er en vældig god grund til at sætte hastigheden ned, fordi ellers kører man galt, eller nogen gør det. Og det kan jo så også have nogle konsekvenser for byggeriet eller afviklingen af trafikken her. Ja, altså det første konsekvens, det er selvfølgelig for dem, der kører galt, eller dem, der kommer til skade som følge af, at andre kører galt. Det andet er selvfølgelig også, at det skaber selvfølgelig også kø, når det så endelig sker. De største køer ved vejarbejder, det er, når der sker uheld. Udover at der selvfølgelig er løbende gene i forbindelse især med myldretid, så er det, når der sker uheld og andre hændelser, at der virkelig bliver store ventetider. Hvad gør I fra Vejdirektoratets side for at dæmme op for det her problem med bilister, der ikke viser hensyn? Ja, man kan sige, det starter jo med, at vi skal selvfølgelig lave en ordentlig afmærkning, som er kan forståelig og kan opfange sig af trafikanterne. Det kan man sige, det er grundslaget, der skal være på plads. Derefter så har vi også et tæt samarbejde med politiet, for det er selvfølgelig politiet, der er myndighed i forhold til hastighederne. Og så på mange af vores projekter, der er vi også aktive i en dialog med politiet om at bede om at få nogle hastighedskontroller. Ligeledes som man ser på nogle projekter, så sætter vi også forskellige typer tavler op, og også henvendt, hvad skal man sige, på den positive måde til trafikanterne, som jo efter vores opfattelse jo altid virker bedst. Altså tak, fordi man viste hensyn, når man kører igennem og sådan nogle ting. Andre værktøjer, det er selvfølgelig, at vi også viser, at her en gang mellem fartkontrol og andre ting. Og det med fartkontrol og politiet, der tager ud og laver kontrol i samarbejde med jer, er det noget, der virker? Det er absolut noget, der virker. Det kan man se, det har vi statistikker for, at når vi for eksempel har holdt nogle kontroller, og man måske meddeler den lokale trafikradio, at der er en kontroller, og så mange er blevet taget for høj hastighed, så kan vi se det dagen efter, at alle sammen, eller mange trafikanter har hørt radio.